Ja, I skal høre lidt om det her projekt, eller den her prøvehandling, som vi har kaldt Designing Your Life. I skal høre om et samarbejde mellem en kulturafdeling, en sundhedsafdeling og en skole. I skal høre, hvordan vi prøver at sætte kulturen på spil, i virkeligheden for at prøve på at byde ind på en udfordring, vi har i Slagelse Kommune. Sådan set også en udfordring, vi har på landsplan. Og så skal I høre lidt om, hvad det er for nogle erfaringer, vi har gjort. Det var altid et spændende øjeblik. Skifter slide. Ja. Jeg skal sige lidt om afsættet, fordi hvorfor gik vi overhovedet i gang med det her? I 2015 blev byrådet i Slagelse Kommune præsenteret for seks udfordringer, de skulle tage højde for. En af dem var, at på det tidspunkt i 2015 var der 34% af 8. klasserne i kommunen, som blev erklæret ikke uddannelsesparat. I 2016 var det så nede på de der 29%, som står her på sliden. Men de der 34% af unge mennesker i 8. klasse, der bliver erklæret ikke uddannelsesparate, det sang sgu lidt ned hos os i kulturafdelingen, når vi talte om, hvordan er det, vi kan spille en rolle i det her. Det kan godt være, at man ikke lige normalt ser kulturområdet som en del af løsningen på de sociale udfordringer, men vi mente faktisk, vi havde noget at byde ind med. Så bibliotekschefen og jeg, vi satte os ned og talte om, hvordan kan vi byde ind på det her. Det vi var ret klare i spyttet på, det var, at vi ville spille noget professionelt ind. Altså det skulle ikke være sådan noget halvhjertet. Vi skulle virkelig vise, hvad alle kulturen kan på det her område. Så det var vigtigt for os med et professionelt niveau, når vi spillede kulturinstitutionerne ind på det her. Vi havde sådan en idé om, at det kulturen kan, er jo at give et spejl til refleksioner. Og vi troede på, at kulturen kunne tilbyde et rum, hvor de her unge mennesker fik forløst nogle potentialer, som de måske ikke fik forløst i andre forløb. Slagelse Kommune gør jo masser af ting for at afhjælpe de her problemer, men måske skal der noget forskelligt til. Så var vi også lidt optaget af det her med, måske er vi rigtig meget optaget af at spørge de unge mennesker, hvad vil du være? Hvad er din karriereplan? Men er vi gode nok til at spørge dem, hvem vil du være? Hvad er det for et menneske, du vil være? Hvad er det for nogle værdier, du har? Er vi gode nok til i virkeligheden at fordybe os i det? Og det mener vi lige præcis, det der, kulturen har noget at byde på. Inden I hører mere om hvad selve konceptet går ud på, det vil Dorte fortælle om, og Peder vil fortælle noget om, hvordan modtog de her elever det rent faktisk, så vil jeg lige fortælle jer lidt om de kulturinstitutioner, vi havde med på det her, og hvad vores erfaringer hidtil er. Det vi oplevede var, at vi satte biblioteket på spil i starten af det her forløb. Det varede 5 dage. I starten af det her forløb kom de unge mennesker ind på biblioteket. Og noget af det første, vi først blev opmærksomme på, det var, at ret mange af dem var ikke vant til at komme på biblioteket. Så de skulle faktisk lige bruge noget tid på at komme ind i de der fysiske rammer og finde ud af, hvad er det her for et sted, hvad er det, det kan. Noget andet, vi oplevede, det var, at personalet gerne ville. De ville rigtig gerne byde ind på den her opgave. De ville rigtig gerne i interaktion med de unge mennesker. Hvor vi jo måske i biblioteksverdenen er gode til at fortælle hinanden om, at skolerne er så svære at komme i kontakt med, så oplevede vi rent faktisk, da vi præsenterede det her for skoleområdet, at der nærmest var kampvalg om at ville deltage i det her projekt. Det var jo sådan, at vi kunne ikke tilbyde alle skoler at være med, fordi det var sådan et small scale projekt. Det var også et pilotprojekt, det var en prøvehandling, det var noget, vi skulle teste og udvikle med de unge mennesker. Så der var ikke plads til at tilbyde alle. Og der var simpelthen et kampvalg mellem skolerne. Det er jo simpelthen en luksussituation at stå i. Men det vi også oplevede, det var, at vi fik simpelthen ikke sat tid nok af til fordybelse på biblioteket. Fordi en ting er, at de lige skal vende sig til at træde ind i det her rum. En anden ting er, at personalet også skal lære at stille nogle andre spørgsmål. Altså når vi taler om livsparathed i forhold til at gøre unge mennesker uddannelsesparate, så er det nogle lidt andre spørgsmål, vi skal tale om. Og det er nogle lidt andre varer, vi skal have på hylderne. Så det er vi i hvert fald blevet klogere på, at der skal vi kunne noget andet.
så havde vi dem med på teateret. Det var sådan, at vi indledningsvis havde aftalt, at vi ville slutte det her af med et event. Altså det skulle ligesom slutte af med et brag, det her projekt, og de unge mennesker skulle ligesom have noget at se frem til, som de skulle aflevere, noget de skulle præstere. Vi har et teater nede i Skalskør på Borgerby Gods, og det er helt fantastisk rammer på et gammelt gods, og en fantastisk teatersal. Og vi lavede simpelthen, som I kan se på billedet her, en meget professionel scenografi til dem. Vi havde professionelle teaterfolk til at komme og træne dem i det her med at stå på en scene. At det sådan set ikke, når man står på en scene, så handler det ikke kun om den, der taler. Det handler sådan set også om de andre, som er med på scenen. Så man er et hold på scenen, og selvom man ikke siger noget, så er man en del af et team, og man er en del af et fællesskab. Hvordan er det, man snakker? Hvordan præsenterer man? Hvordan har man gennemslagskraft? Det blev de trænet rigtig meget i af professionelle folk. Og det er jo en helt ny rolle for dem. Men jeg kan bare love, at man sad nede på Borgby Teater fredag eftermiddag. Det var meget rørende, og det var også rørende for eleverne. Men den der måde, de ligesom kunne give hinanden et klap på skulderen, når den ene gik i stå, eller der var noget, der var svært at sige, eller man var ret nervøs. Der var de faktisk rigtig gode til lige at lægge hånden om hinanden, eller sige, skal jeg sige noget først, så kan du lige få en pause. Så det der samarbejde, og det der fællesskab, og det der korpsånd, vi fik skabt her, det var meget bemærkelsesværdigt. Det vil du også uddybe lidt senere. Nu gik det ellers lige så godt med at skifte. Sådan. Noget af det, vi havde tre lokale kulturinstitutioner. Vi havde biblioteket, vi havde Borgby Gods, og så havde vi Guldagård, som er et internationalt keramisk værksted, hvor de unge mennesker mødte en New Zealandsk keramiker. Og så havde vi Copenhagen Dogs med. Og det der var lidt sjovt ved Copenhagen Dogs var, at det er jo sådan en metode, som de unge mennesker forholdsvis hurtigt kobler sig på. Altså det her med at kunne optage dokumentarfilm bare med sin mobiltelefon. Så selve metoden kunne de forholdsvis hurtigt koble sig på. Det som jeg synes, vi oplevede med at have Copenhagen Dogs med i forløbet, det var også, at de unge mennesker lærte, at det der med at være kreativ og den der tilgang, man har til kreativitet, det kræver struktur, og det kræver hårdt arbejde. Altså det er ikke bare sådan noget med at sidde i en rundkreds og have det hyggeligt og høre noget musik. Og det kræver hårdt arbejde, og det kræver, at man er organiseret. Det kræver, at man tænker sig om. Det er en dokumentarfilm, er ikke bare en dokumentarfilm. Man skal være fuldstændig spids på, hvad det er for et budskab, man gerne vil have fra. Så de her elever, de fik altså benhård feedback. De fik det ud fra et professionelt synspunkt, men det rykkede. Og det virkede, og det var fantastisk at opleve. Så det der princip, vi havde med indledningsvis, at de unge mennesker, de skal møde den professionelle kunst og kultur, det må vi sige, det virkede, det rykkede. Så vil jeg dog sige noget om selve det her koncept, vi fik skruet sammen. Er der lyd på? Det er det. Hvad eller hvem vil jeg gerne være, når jeg bliver stor? Det er et spørgsmål, som man stiller sig, når man er 8. klasses elev og skal videre i skoleverdenen. I hvert fald så bliver de stillet det hele tiden af os voksne. Hvem eller hvad skal du være, når du bliver stor? Men vores pointe er, at det er sådan et spørgsmål, vi bliver ved med at stille os hele livet igennem. Hvem eller hvad skal jeg være, når jeg bliver stor? Hver gang vi skifter livsfase, så vil der være nogle af de der spørgsmål, der melder sig. Som det står her, så ændrer spørgeteknikken og kompleksiteten lidt, måske så lidt hen ad vejen. Men når man skal videre på en videregående uddannelse, som man skal det, når man skal skifte job, når børnene flytter hjemmefra, eller når man får børn, så er der masser af de der situationer, hvor man stiller sig selv de her spørgsmål. Hvem eller hvad er det egentlig, jeg gerne vil være? Jeg hedder Dorte, som sagt. Jeg har fornøjelsen af at være konsulent på det her oplæg sammen med nogle andre gode folk fra Spark og fra Status. Og det her er et af hovedspørgsmålene, som vi stillede undervejs. Og jeg kunne godt tænke mig at lave en lille tidsrejse, en meget kort tidsrejseøvelse med jer, med afsæt i det her spørgsmål. Det er en kort rejse, for nogle af os er den længere end for andre, fordi det, jeg vil bede jer om, det er at tænke tilbage på, da I var 14 eller 15 år. Prøv lige at lukke øjnene en gang.
tænke tilbage på, nu er jeg 14 eller 15 år gammel. Hvem eller hvad var det, jeg drømte om at være, da jeg var 14 eller 15 år gammel? Og bare roligt, I bliver ikke bedt om at rejse op og fortælle, hvad I tænker om det her. Men lad mig prøve at se nogle hænder, hvor mange af jer tænkte, drømte om, forestillede jer, at I skulle være noget andet dengang. Være nogen af andre eller noget andet dengang, end I så er i dag. Ikke overraskende ser det selvfølgelig meget anderledes ud. Jeg kan også love jer for, at da jeg gik rundt og var sådan en lille pige en gang i 70'ernes folkeskole i Thisted, så forestillede jeg mig noget væsentligt andet end det, jeg så kommer til at lave i dag. Og det er sådan set en af pointerne i Designing Your Life, det er, at vi kan ikke, og vi skal ikke, forudsige, fremtidsskrive og planlægge præcis, hvad det er, vi skal lave. Det er der ingen af os kan. Man tænker, at de oplæg, vi har hørt i formiddag, ikke mindst Christianes oplæg om teknologiens forandringer, altså hvem fanden af os kunne have forestillet os, at den ville se ud som, eller gav os de muligheder, vi har i dag, det er der ingen af os der kunne. Så det vi kan med Designing Your Life, det er, at vi kan hjælpe til at kigge på, at vi kan designe forskellige retninger, forskellige scenarier for, hvad det er, vi gerne vil lave, når vi bliver større end, eller ældre eller tykkere, end vi er i dag. Og det er det, jeg skal fortælle lidt om. Hvad er det, som metoden går ud på? Og ja, jeg skal den derude. Så det er nemlig meget irriterende derude. Tak. Og jeg vil gerne lige komme med en disclaimer, før jeg kommer med de næste slides her, fordi der er ret meget tekst på. Jeg skal nok lade være med at sige alt det, der står på de her slides. Men det er simpelthen, fordi jeg ved, at I får dem bagefter, og jeg håber selvfølgelig, vi håber, at I synes, at det er ret spændende og har lyst til at kigge på det. Så det er ligesom meget, fordi så har I de slides bagefter. Designing Your Life udspringer af en metode, der hedder Design Thinking, som nogle af jer måske har hørt om. I hvert fald så har I oplevet effekterne af den, fordi Design Thinking er det værktøj, sådan en trinvis udviklingsværktøj, som designere, ingeniører, alle typer af folk, der arbejder med udvikling, bruger hver eneste dag. Et af de mest kendte eller sådan eksempler, vi måske alle sammen kan forholde sig til, det er de der små devices, vi alle sammen har i hånden, og som Christiane sagde, vi har inden for rækkevidde af en meter 24 timer i døgnet, nemlig vores mobiltelefoner. Det kender vi alle sammen til. Vi kender også til, at baggrunden for, at de ser ud, som de gør, at de kan det, de kan i dag, det er, at der har været utrolig mange gentagende designprocesser, hvor man har været inde i en proces, der i en eller anden forstand ligner det, der står heroppe, at man har undersøgt, hvad er det for noget, hvad er problemet, man har udforsket det, man har idéudviklet på det, og man har prototypet på, kunne den se sådan her ud, så tester jeg den lige på vej. Ej, det er sgu ikke den rigtige model, vi må tilbage og arbejde med den igen. Det er design thinking metoden, som vi så har taget med os. Og vi har taget med os fra Stanford University, som ind til Slagelse Kommune. Fordi den her life design udgave af Designing Your Life, den er sådan set udsprunget af Stanford Universitys arbejde med design thinking. Der sidder nogle af de fremmeste på det her område, der handler om design thinking, derovre. Og to af dem hedder Bill Burnett og Dave Evans. De arbejdede med det her og uddannede nogle af de fremmeste designere og udviklere på det her felt. Men samtidig med, at de gjorde det sådan på fagdelen af det her med design thinking, så havde de dem jo også i counseling, som det hedder derovre, eller studievejledning, som vi vil kalde det. Og det, de opdagede med de her kandidatstuderende, super bright, eller så kommer man ikke på Stanford og går hele vejen der. Super bright studerende, det var, at de var alle sammen mega meget i tvivl om, hvad var det, de skulle bruge det her til. Hvad skulle de egentlig være, når de blev store? Det kan godt være, at de var i slutningen af 20'erne, eller et eller andet sted i 20'erne, men de vidste stadig ikke, hvad de skulle bruge det til. Og de to herrer, de var jo faldet i gryden med det her design thinking, da de var ret unge, så de kunne selvfølgelig tænke, kan vi ikke bruge det til noget? Er det ikke den metodik, vi kan bruge til at arbejde med det her? Og dermed var Designing Your Life opstået som format. Det var der nogle af de her kolleger, jeg er sammen med i Spark og Stages, der sagde, det må sgu også kunne noget herhjemme, det har vi lyst til og så videre. Og det var der heldigvis nogen i Slagelse, der straks var med på, at det skal vi da have med videre her. Det er klart, at selvom de her logoer, de står super godt til hinanden, ikke? Stanford og Slagelse, så er der jo selvfølgelig et stykke vej fra Stanford University og nogle kandidatstuderende til 8. årgang på Vemmelev Skole. Trods alt er der lidt forskel. Men når vi synes, at det her havde noget for sig i forhold til uddannelsesverdenen, så handlede det om det.
det, der handler om, hvordan er det, man tænker som en designer. Fordi det, man gør, når man tænker som en designer, det er, at man går op med det, som de vil kalde den dysfunktionelle antagelse, eller den fejlagtige antagelse, at der er ét afgørende valg. Og det tænker vi i alt beskedenhed, det har vi sgu lidt en mission med, og den tror jeg, vi har fået sammen, er det ikke rigtigt? Der handler om, at igennem hele skolesystemet, så bliver man tæsket igennem på det her med, at der er et valg. Du skal træffe et valg. Og det skal de i dag i 8. klasse, og det skal man igen i gymnasiet, skal man træffe rigtig mange valg, og det skal man hele livet igennem. Og selvfølgelig skal vi det. Det er fordi, vi tror, at vi kan lave om på den retningslinje. Men det vi gerne vil, det er, at vi vil gerne vise dem, at med alle de valg, vi træffer, så er der altid nogle varianter også af, nogle scenarier af, at det kan så tage os de her tre forskellige steder, eller de her steder. Tænk på jeres egen tidsrejse tilbage. Hvad var det, man troede dengang? Man tog også nogle valg dengang, men de førte os i nogle meget forskellige retninger hen ad vejen. Livets tilfældigheder og ja, hvor vi nu indtog til. Det der, man gør som designer, det er, at man arbejder med at udvikle prototyper. Jeg prøver det her af. Jeg tror sgu, det skal se sådan her ud. Og det bedste billede, vi kan give på det, det er jo sådan designeren eller arkitekten, der bygger et hus eller laver noget 3D. Som man kan gå rundt om, og så kan man kigge på, ser det her bæredygtigt ud på en eller anden måde? Kan jeg forestille mig det her? Det samme gør man med sin livsfortælling i det her projekt. Og så tester man det af på sin omverden. Se, der var det der med meget tekst på. Den skal jeg nok lade være med at fortælle jer om. Det er bare, så man kan se lidt mere tekst på, hvad er det så, vi gør, når vi går igennem de her designfaser. Jeg vil meget hellere vise jer den om. På den her fasong, det er nemlig en slags skoleskema, så er vi i skoleverden, fordi hvad var det, vi gjorde med de her elever, de illustrerede i faserne. Vi tilbragte en uge i selskab med den her 8. årgang. 8. årgang, det er 48 elever i 8. klasse. Kroppene og hovederne fulde af hormoner og alt muligt andet. Det var spændende, kan jeg godt love jer. Udfordrende og rigtig sjovt. Og det vi gjorde, det var, at vi udviklede det her forløb i tæt samarbejde med skolefolkene og biblioteksfolkene og nogle af de kulturinstitutioner, vi var sammen med om det her. Fordi Stanford, Vemmelev, der skal rigtig meget oversættelsesarbejde til. Og det vi var enige om fra starten af, var et god oversættelsesmotor. Det var det her med at bringe kunsten og kulturen ind i det her. Kunst og kultur kan noget som sådan murbrækker, oversættelsesarbejde, at ting bliver lejet ind. Og det er vigtigt, hvis man skal holde opmærksomheden i en hel uge med sådan en flok her sammen. Så Mette har været inde på noget af det. Det første, vi gjorde på biblioteket, det var at arbejde med de to fag. Første fase er det her, det handler om at overhovedet definere og udforske, hvad er det egentlig, jeg gerne vil arbejde med? Altså, hvad er mit billede af, hvad for en, eller hvem det er, jeg gerne vil være, når jeg bliver større, end jeg er i dag? Og der tog vi udgangspunkt i, hvem er egentlig min helte, hvad jeg er inspireret af, hvad mine idoler på forskellige vis. Og det er der, som du også var inde på med, vi er helt sikre på, at vi har meget udviklingsarbejde endnu, sammen med også René og hans biblioteksfolk, på hvordan er det, vi bruger de virkemidler, der er på biblioteket, til at komme tættere på det. Fordi det første, de sagde, det var jo, det er ham der, YouTuberen, kender du ham? Altså, han er meget på sådan nogle fitnessvideoer og sådan noget. Og en anden havde noget med nogle make-up-videoer fra YouTube og sådan noget. Og så var vi nogen, der følte os vældig, vældig gamle og måtte tilbage og kigge lidt på lektien her. Men hvordan får man foldet det ud til, at de også bruger nogle af de andre medier og andre input, de kan få fra biblioteket? Det har vi stadig til gode at arbejde mere med, men det var det, vi gik i gang med her. Hvad er egentlig min helte, hvad det er inspireret af? Så tog vi på Guldagergård, som er det her fantastiske internationale keramiksted, hvor der bor kunstnere i længere tid på Guldagergård. Og de fik mødt dem, og de arbejdede med at lave collager over deres eget liv. Hvad er det for en livsfortælling, jeg har? Der var man altså i gang med at lave den der prototype. Jeg tror måske, det kunne se sådan her ud. Det her er nogle af de slogans eller tanker, jeg kan sætte på det her, overskrifter, jeg kan sætte på det. Og så skulle de, som Mette også var inde på, lave en video i samarbejde med Copenhagen Docs. Det foregik også på samme sted her. Og ja, både der, og da vi så kom videre på Brorby Teater, så var noget af det, de oplevede, tror jeg, vi håber, de tager med sig hjem, og det er i hvert fald det, de har sagt os, det er, ting tager tid, og hvis man skal blive rigtig dygtig til noget, og ikke mindst til noget, der har med kunst og kultur at gøre, så skal man faktisk øve sig rigtig meget. Jeg lover jer for, at de sukkede undervejs, når de endnu engang fik at vide, den der video, I må lige ud og lave dem op. Der er noget, der ikke spiller her. Fordi de er så vant til at lave det der instant snap hele tiden, ikke? Men at have en professionel kunstner,
Frank Poulsen fra Copenhagen Doc, som har lavet internationale anerkendte og prisvindende dokumentarfilm, og sige, det er simpelthen ikke godt nok. Jeg kan overhovedet ikke mærke af det der. I må tilbage og lave det om. Så gør man det. Nogle gange er det lidt svært at være skolelærer, det, tror jeg. Men der var en, der havde nogle stjerner på skulderen til at kunne, eller en eller anden slags starter rundt om sig, som kunne noget. Det samme galt jo på Broby Teater. Her tog min partner en crime på det her, som på konsulentsiden er Kitty Wagner, som udover at være konsulent også er mange år i museer. Det ville hun godt nok have, hvis jeg sagde. Teaterdirektør. Mange år i teaterdirektør. Hun tog over på at lære dem, hvordan er det så, man fortæller sin historie. Det gjorde hun i samarbejde med nogle retorikere, vi kender, som var med til at professionalisere det her med, hvordan er det egentlig, jeg får min historie ud, hvordan er det, jeg tester den på mine omgivelser. Og det sidste, jeg vil sige om det, det var, at som Mette også var inde på, det var en virkelig rørende oplevelse. Også mere end nogen af os måske havde forestillet os. De gik sgu tættere på sig selv og deres eget liv og deres tvivl og usikkerhed på rigtig mange ting i de her fortællinger. Så det var utrolig rørende. Der var ikke øjetørret, hverken hos forældre eller lærere eller os, der ligesom skulle være professionelle i det her. Så meget desto vigtigere er det også, når man ender rører ved sådan noget her. Vi er tæt på den, når vi spørger den, hvem vil du gerne være? Hvad drømmer du om? At vi samler dem godt op. Og det tænker jeg, det gjorde vi i sådan et fælles feedback til hver enkelt elev. Fra sådan en, jeg vil jo sige fra en psykologisk vinkel, har vi styr på dem. Skolelærerne gjorde det fra sådan en, vi kender dem godt, hvad er det, jeg kan se, du har lært på det her. Og kigge selvfølgelig fra en teatervinkel, hvad er det, jeg ser, du gør rigtig godt op på det. Du fanger folk med dine historier. Yes. Det var det, vi gjorde, og det er det, der er baggrunden for det. Og Peder, du vil fortælle om, hvad siger de så til det? Ja, undskyld. Vi skal lige se en film først. Det var det, der var min cue. Og boom, der kom. Den dag jeg blev 11, der havde jeg en højst vægt. Jeg var overvægtig.
Jeg var bare på sådan en, der har t-shirt på og tage en shorts på. Han fik mig til at tro på det umulige. Hvem der inspirerede mig, og det har min træner. Han har sådan en motto, der hedder du kan ikke sige, du ikke kan, men du kan altid prøve. Jeg hedder Aya. Og jeg blev inspireret af min far, fordi han har været mig, da jeg skulle give op. Og jeg har fået mig til at indse, at man skal have lov til, når man har et liv. Og jeg tænkte nok, at det var svært nogle gange. Yeah, you have to know it. Sådan der. Jeg vil bare lige hurtigt give en sådan lille ridsage, hvad er det egentlig for en skole, der så er deltaget i? Hvem skole ligger mellem Slagelse og Korsørne? Og det er en forholdsvis stor landsby. Og vi har 500 elever på skolen, og lokalsamfundet ude er kendetegnet ved, at det er et pendlersamfund. Der er rigtig store parcelhuskvarterer, tæt på motorvejstilkørsel osv., så der er mange pendlerfamilier. Helt almindeligt middelklasse samfund. Der er ikke meget kulturliv derude, men der er en idrætsforening, en stor hal, og det er omdrejningspunktet for rigtig mange af vores elever derude. De bruger ikke så meget kulturtilbudene i Slagelse eller Korsør, fordi der er alligevel et stykke vej, så når de der 7 km lidt til Slagelse, så er det mentalt en afstand for dem. Grunden til, at vi kunne tænke os at deltage i det her, det var for det første, da vi så tilbuddet, så så det ud til at være et rigtig spændende projekt, uden at vi vidste mere om det i øvrigt. Men det er også fordi, at vi i forvejen på Vemmelev Skole har en meget stor tradition for at deltage i rigtig mange forskellige pilotprojekter, og vi er faktisk åbne for samarbejde med omverdenen. Som kommentar til Kirsten Drottner, vi vil gerne samarbejde med omverdenen og med bibliotekerne. Vi har for eksempel flere forskellige partnerskaber med virksomheder, hvor hele skoleklasser 2-3 gange om året deltager i nogle læringsforløb uden på de her plejecenter eller på Almersborg Kaserne, hvor man kan have rigtig mange forskellige indfaldsvinkler. Det kan være nogle helt reelle læringsforløb. Det kan også handle om uddannelsesparathed. Almersborg Kaserne har rigtig mange jobfunktioner for eksempel, så der er ude som jobrotationsforløb for eksempel. Vi har deltaget i projektet Museum Vestjylland, hvor vi har svaret på på udvikling af forskellige undervisningsmaterialer. I de lige nu, der har vi gang i et idrætsforskningsprojekt mellem FIFA og Syddansk Universitet. Vi har hvert år i uge 47 et projekt, som vi har udviklet på Vemmelev Skole, som handler om rekruttering og uddannelsesvejledning, hvor vi samarbejder med Zealandia, en række erhvervsuddannelser, en række virksomheder, som kommer ud og er med i en hel uge. Eleverne skriver jobansøgninger, rigtige jobansøgninger til nogle stillingsannoncer, som de her virksomheder de har slået op. Og de er til jobsamtale hos de her virksomheder. Så vi vil rent faktisk meget gerne samarbejde og den åbne skole. Så kan man sige, at det her projekt, det har også i meget høj grad understøttet vores udgangspunkt på skolen.
som ikke bare er SEO kompetenceudvikling, men som også i meget høj grad handler om et dannelsesprojekt, og som handler om at gøre elever livsparate i rigtig mange scener. Og vores udgangspunkt, det er synlig læring, eller ledelse af læring, som vi godt kan lide at kalde det hos os. Og der er der rigtig meget fokus på proces, som der også var i det her projekt. De her læringsmuskler, som jeg taler om, de var i spil i Designing Your Life. Det er nogle, vi bruger i dagligdagen på Vemmelev Skole, og det er et begreb, som vi bruger i forhold til, at en muskel er noget, der kan trænes. En muskel er noget, som skal vedligeholdes. Og de her læringsmuskler, der var rigtig mange af dem, der var i spil i denne uge, vi var sammen med Designing Your Life. At øve sig, for eksempel, sagde Dorte, det er en af læringsmusklerne. Man skal indse nødvendigheden i at øve sig. Men også det at være god til at samarbejde, at være reflekterende osv. En anden vigtig ting, vi tager udgangspunkt i ud også, det er den her learning pit, som handler om, at man har et udgangspunkt, og så når man er færdig med en proces, så skulle man gerne være nået til et andet udgangspunkt. Men undervejs så ryger man ned i pitten. Og ned i det hul der, det er der, hvor eleverne de er frustrerede. Det er der, hvor de skal lære at rumme frustrationen. Det er der, hvor de skal lære at bearbejde, være med i processen for at finde løsninger til at nå op på den anden side, hvor man så forhåbentlig er landet et hak højere op. Det er et omdrejningspunkt for rigtig mange af vores udskolingselever. Vores nuværende 9. klasser for eksempel har arbejdet med det her intenst i et par år og er rigtig dygtige til det. Vores 8. klasser, som var med i Design Your Life, kører også her, og der er et stykke vej for dem endnu, men det er jo en konstant proces at være med i. Den uge, vi så deltog i her, der oplevede vi så nogle elever, som i høj grad blev nødt til at kunne rumme noget frustration. De første par dage på biblioteket, der var det rigtig svært at prøve at finde forbilleder, idoler osv. Så det blev hurtigt til, altså plan A, den virker måske ikke helt, vi måtte omstille den til en plan B eller en C. Og det betød, at de kom rigtig ind på nogle, altså det blev meget sådan noget intimt i forhold til deres nære familie osv. Så det var mere sådan, hvilken person vil jeg gerne være? Hvad vil jeg gerne kunne leve op til? Det her, det er et af produkterne nede fra Bolaer Gård. Det var noget af det, som vi var i tvivl om det lykkedes helt, men eleverne har nu modtaget dem her og er enormt stolte over det, de har lavet. De her, hvad hedder de så, plaketter, eller hvad det nu er. Jeg har faktisk ramt ham her ind, fordi det var et eksempel på en af dem, der rent faktisk lykkedes med det. Han vil gerne være komiker. Og han fandt frem til Dirk Passer og har fået ham brændt ned hen på den her. Og han lavede også en fremstilling nede på Borgerby, som handlede om at være komiker. Ja, det har jeg set i filmen. Lærerne, de var begejstrede. De synes, det var en meget hård uge. Det var en intens uge at være sammen med eleverne. Det synes både lærer og elever. Men de synes efterfølgende, at de kan mærke, at der er åbnet op for en anden form for dialog med de her elever. Altså, der er kommet et dybere perspektiv i det. Eleverne, ikke mindst, var begejstrede. De siger alle sammen, at de kunne klart anbefale til andre, og de synes, de har fået noget af ugen. De er kommet et skridt nærmere. Det her, det er selvfølgelig guldcitater. Der var også nogen, for hvem det bedste i ugen det var, at de fik lov til at gå i Netto om tirsdagen, eller at de fik en gratis sodavand om torsdagen. Det skal der også være plads til, når der er under 40 elever, ikke? Så status er lige nu, at vi kan se, at det har sat noget i gang. Altså, det er jo en lang proces. Det træder lidt mere i baggrunden for dem nu efterhånden, som vi har fjernet os fra september måned. Men de har det stadigvæk med. Det, altså, der er sået noget hos dem, som har en stor betydning, som jo kan være svært at måle på.
Men det her, det er altså et dannelsesprojekt. Det er ikke det fagfaglige, vi taler om her. Det er en anden kontekst. Men det her, det er en lige så vigtig brik i deres skoleliv og i forhold til deres livsforberedthed. Og specielt det der spørgsmål, hvem vil du gerne være, ikke hvad man vil være. Og det har de fattet. Det bruger de faktisk rigtig meget tid på at tale med hinanden om. Og så fik jeg lidt klue, at jeg så svømmer vi færdig. Jeg synes, det er fantastisk illustrativt, hvad man kan med kultur, verdenskultur og biblioteker i forhold til noget så instrumentelt som uddannelse og livsforretning. Jeg sidder med et spørgsmål, og det er det, der bliver stillet, fordi vi er kort på tid. Hvad så nu? Hvad gør I nu? I fortæller om succes. Er det sat i drift alle steder? Nej, altså det her, det var jo, som jeg sagde indledningsvis, et prøveforløb. Det er en prøvehandling, vi skulle prøve at blive klogere på, hvad kunne det her koncept. Og så var tanken jo hele tiden, at vi ville gerne udvikle det med de unge mennesker. Jeg tror, vi skal passe på, at vi ikke sidder voksne mennesker og tænker, nu laver vi noget super fedt for de unge i 8. klasse. Altså så det der med, at de også har været med til at sætte deres præg på det. Men vi sidder faktisk lige nu og taler om, om vi skulle prøve at skrue et forløb sammen igen, fordi det kan noget, det her. Og det kunne være spændende, hvis der var nogle af jer, der havde lyst til at være med til at udvikle det, vi er meget åbne over for. Og så er der selvfølgelig noget økonomi i det, der skal hænge sammen op. Det her, det var sådan en, jeg skulle til at sige, en billig omgang, fordi vi sådan set alle sammen sat noget på spil her. Men jeg tænker også, at der måske være nogle eksterne midler i det. Men vi tror så meget på det her format, at vi faktisk sidder nu og taler om, hvordan kan vi føre det her videre. Tak. Skal vi give dem en hånd?